Ja klar. Godt spillet. Godt spillet. 27 spiller Brøndby og Ejby. 10-10. Og nummer 28, Allerød og Hvidovre. Og det var Puslinge Mange BC. Ja, du har ikke virkelig. Nå, men flex vinder med 11. Ej, vi har afvist 11 i 1. Ej, 2 er også. Ej, 3 er også. Kom nu. Ja, hold da. Kom nu, hvad skal du tilbage? Kom. Hvad så? To sær nu. Hej. Jeg kører. Altså, jeg kunne tage lidt ud af det her, der fordi jeg ved bare, hvor han er lige nu. Og hvis jeg giver mig så et eller andet sted. Det ved jeg, jeg kan ikke prøve sådan så jeg bare kan huske. Så jeg kan ikke ramme på stedet, det håber jeg sgu. Vi skal komme ud, det er så vildt.
Vi burde ikke have varmet op. Ja, vi har... For det første har vi ikke noget fedt lige nu. Okay, der er et der nu. Nej, det er der ikke. Jo, nå. For det andet har vi ikke noget fedt. Vi skal nok nå at... Ja. Bare vi skal mod de bedste i vores krav, så er det ikke. Det er lidt varmt op i landet, så er det god. Kom nu, vi kan lige træde for Elite. Ja, vi kommer ikke til at varme igen. Kom igen. Nej, vi gør. Jo, vi gør. Vi gør ikke op. Hvem til de andre kan varme op? Jeg ved ikke engang, om det er den her. Er der ikke en lille derude, der kan for? Det er den her. Nå, jeg håber. Vi fortsætter bare. Vi fortsætter bare. Så kan vi være rosen af den, ikke? Og være glade for kvinden også. Ikke det. Jeg skal ikke sige, at jeg er vi har den. Nej, vi gør det. Hvad får vi? Men nu er vi... Nej. Nu er det, der falder for dem med den der attitude. Lige nu er du lige for dem. Er vi ikke det der, vi spiller med? Det tror jeg. Nej, er det ikke for dem? Det er mere... Jo, fordi det er vi spiller mod Brøndby nu. I vores højkamp, der havde de også noget her på. Jeg tror, det er Brøndby. Hvad er den dårligste fisk? Nej. Ja! Hvor er den her? Hvor er det her? Er det ikke Ejkland? Jo, det er det. Er det ikke Ejkland? Hvem er det så? Det er... Jeg kan ikke spille her, men det er ikke Ejkland. Det er... Nå? Som Eden. Hvor skal I spille hen? Ja, det er vi ikke. Okay. Inden den er halv, håber jeg. Du kan spørge. Siger det nok, når det er. Men I fik ikke vide, hvilket bord det var? Nej, det er vi jo ikke nu. Ja, vi har ikke engang noget varme, så det skal lige hente på. Det kan du da selv gøre. Nej, det er meget fedt. Magt er ikke sådan noget fint. Ej, Thomas. Hvor er det mere på? Det er jo, at de forældre, de skal have. Nej, jeg var på bøkken. Godt, det der er farligt. Hvem tror du, vi er den der kamp? Amma eller Brøndby? Nej, det gør jeg. Jeg ser Amma, hvad jeg nu kan slå. Vi får dem i 2 måneder til. Tror du, hvad vi kan? Jeg tror jeg sagtens, jeg har vundet over den. Over den anden her to. Ja, er det i ved. Vi siger, at jeg slår her. Godt, Rejl. Okay, nu er det. Jeg tror du, de taber? De får ja, ja. De får 2 måneder til. Ja, ja. Hvor kød og fører 5. Jeg tror, det er det. Jeg bliver trusset. Ja, fint.
Det var ikke tæt. Det var det tætteste.